Christina Røgge, og jeg arbejder i Styrelsen for IT og Læring, som sammen med IT Arrangement, Danmarks Læringsministerium. Og jeg har fået æren af at præsentere et oplæg, som hedder IT og Media, som er svært i alle fag. Og faktisk hedder det fra faghæfte 140. Der er sket nogle store ændringer på det. Og så har vi det glæde at have Anja Emil Madsen og Henriette Lund Hansen, som vil gå igennem en masse forskellige værktøjer, elektronikværktøjer, så man kan få godt styr på det her. Så skal vi give dem en hånd. Jeg hedder Henriette og arbejder til dagligt på CFU Nord som konsulent i en kombinationsanstilling. Stilling er også på GU Skole i Aalborg og har også en dag på Aalborg Skoleforening som pædagogisk IT-fyrtårn. Så har jeg været med til at skrive en engelsk bog til 1. og 2. klasse, den kom så for forlaget Meloni. Så er jeg meget interesseret i det her med apps og sådan noget, og apps i undervisningen, så vi har Anja og jeg sammen sådan en Facebook-side, der hedder Apps i undervisning, hvor vi deler lidt omkring, hvad der nu lige er apps, og der er nogen, der er gratis, og der er nogen, der er gode, og der er nogen, der kan bruges til noget omkring i undervisningen. Og så har jeg også lavet en linksamling, hvor der ligger forskellige til de forskellige fag nogle forslag til nogle gode apps, som jeg synes er rigtig gode. Ja, og jeg hedder Anja, og indtil første, der sad jeg ved siden af Henriette på CFU og videndelte og var med til at generere en masse kurser og oplæg og vejledte alle mulige, der kom ind til os eller kontakte os på anden vis. Men ved første starter jeg op på skoleforvaltning i Aalborg Kommune, hvor jeg sidder som konsulent med fokus på pædagogisk IT. Før da har jeg været lærer i 13 år, og også med nogle andre funktioner som IT-vejleder og skolebibliotekar. Ved siden af der blogger jeg på Cool IT Konsol, hvor tanken er, at det egentlig er en form for videndeling, meget sådan lidt uformel, hvor det skal være let tilgængeligt, ikke for tekniske, hvor alle egentlig hurtigt vil kunne hente noget viden og nogle færdigheder inden for forskellige værktøjer, hvordan kan man tænke dem ind, det huske, at de er i undervisningen. Ja, det her er et kort link til vores præsentation, og vi har jo lovet, at der både skal være links og Web 2.0-værktøjer, og der skal være videovejledninger, og der skal jeg ved ikke hvad. Og det bliver svært at nå på 45 minutter, så der vil være rigtig mange ting, vi ikke når. Så har I lyst til at have det her, så skriver I simpelthen i jeres browser kortlink.dk/g7eu. Og så kunne I jo, hvis I sidder på en PC, Mac, Chromebook, lave det som et bogmærke. Eller hvis I sidder på en iPad, kan I få det til jeres hjemmeskærm, så I har linksene, hvis I kan bruge dem til noget bagefter. Kan I ikke bruge dem til noget, så smider I jo bare præsentationen væk. Men i hvert fald, så I har den, hvis der er nogle af tingene, I kunne tænke jer at vende tilbage til. Eller spørge noget mere ind til, eller hvad endnu ikke. Må jeg gå videre fra det? Skal I have lov? Ja, det gør vi. Ja. Så vil det være rigtig 30 spørgsmål, at du siger, at det kan vi. Altså, det har vi tjekket. Yeah. Godt. Godt at høre. Må vi gå videre? Ja. Godt. I programmet for i dag, der har vi pakket det således, at vi først sådan prøver at få sådan en historisk overblik, ikke fordi vi skal dvæle i fortiden alt for lang tid, men vi nogle gange godt at vide, hvad er det egentlig, vi bygger videre på, hvad er det, hvordan er IT tænkt ind fra start af, hvordan er det kommet ind i undervisningen i Danmark. Så der er ligesom en trip-trap-træsko der hen til nu, 2014 og så 15 nu, hvor vi prøver at kigge på, hvordan ser det så ud nu, hvor IT og media er et tværgående emne? Og det skulle gerne være sådan, når I går herfra, så har I sådan en forståelse af det. Hvordan er det, vi laver om for faghæfte 48? Fordi der er nok rigtig mange, der er inde i. Hvordan skal vi nu tænke det, hvor det er et tværgående emne, på lige fod med det sproglige udvikling og entreprenørskab, innovation og entreprenørskab, og så elevens alsidige udvikling? Så prøver vi at gå dybere ind i de fire elevpositioner. Kritisk undersøger, analyserende modtager, målrettet kreativ producent og ansvarlig deltager. Prøv at give nogle konkrete eksempler fra forskellige fag, så at I forhåbentlig kan se jer selv i flere af de her eksempler, vi har taget med. Og vi har også sådan lavet et slide, hvor der sådan, hvis man vil læse mere, og hvad gør jeg med matematik, og hvordan kan, er der
noget konkret, jeg kan prøve at se på med det samme. Til sidst så er der mulighed for at stille spørgsmål, så noter dem gerne, så tager vi dem til sidst. Tilbage i 70'erne, der blev det eksperimenteret rundt omkring i kommunerne med forskellige forsøg omkring EDB og datalære i undervisningen. I 85 der kommer der en decideret læseplan med formål for, hvorfor er det, vi skal bruge det her i undervisningen. Og det var nok sådan en typisk matematiklærer og fysik-kemilærer, som tog det her fag til sig. Og på mange skoler, så er det også det, man sådan typisk ser, det er, at vi også dem, der sådan, at de er de gode, erfarne IT-vejledere, der stadigvæk er der lidt rundt omkring. Det her billede her, det er fra et datalærerblad i Aalborg, hvor der er nogle erfaringer, der er samlet ind fra et projekt. Og det, der så lidt er sjovt, da vi sådan så den, det var jo meget, det gør så meget gældende endnu. Der er for eksempel den her med, at husk, at det tager tid at få tingene frem og pakke tilbage igen. Man kan sige, med iPads og andre mere hurtige opstartsmuligheder, så er det måske ikke helt det, der tager tiden længere. Og så er der også den lidt sjovt, at man skal passe på, at man ikke falder i ledninger. Det skal man i hvert fald stadigvæk i overbygningen, hvis man kommer rundt og ser, at der er sådan en spindelvæv gennem hele lokalet, fordi at, ja, der skal bare strøm på, før det hele det virker. Men det var 85. Så kom der en ny folkeskolelov, og i CKF'eren, der bliver det skrevet ind på samme måde som et grønt islet og praktisk musisk dimension i foråret, at nu skal EDB integreres i alle fag, hvor det giver mening. Til så i 2009, der går vi over faghæfte 48, hvor at, der blev beskrevet, det hedder IT og mediekompetencer i folkeskolen, hvor det er det, som der sådan meget fremgår, det er det der med, at vi skal understøtte elevernes digitale og tidssvarende dannelse, men også at vi snakker mere og mere kompetencer, og at vi skal tænke elevernes uformelle IT og mediekompetencer ind i undervisningen. Og så kommer vi så frem til her 2014, hvor man inde på ffm.emo.dk kan se, hvordan IT og medie skal indgå som et tværgående emne. Ja, så har vi så her de fire elevpositioner. Det er jo ikke sådan, at de er statiske på nogen måde. Dem går eleven glidende ind og ud af. De er egentlig i praksis ganske flydende, de her grænser. Det skal den her prøve at illustrere lidt, at vi har kritiske undersøger, analyserende modtagere, og modrettet og kreativ producent og ansvarlige deltagere. Men at de kan pludselig være i den ene elevposition, og så kan de være i den anden elevposition. Det vil svinge sig lidt frem og tilbage. Og den næste slide her kunne også være et eksempel på en opbygning af et undervisningsforløb, hvor at måske eleven først skal ud og undersøge et eller andet, og så vil den være i den elevposition, den vil være i, vil være kritisk undersøger. Og så kan det være, at du siger, nu skal jeg i gang med at producere, nu skal jeg have et eller andet lavet, som jeg kan komme videre til min fremlæggelse her. Men det kan jo godt være, at i den der fase, hvor de nu skal til at fremlægge det her, at de alligevel skal tilbage og være kritisk undersøger igen, for det kan være, at der er et eller andet, de mangler, så de er nødt til at gå tilbage igen. Så det vil være sådan en loops, der kører lidt frem og tilbage. Det er ikke en lineær proces. Det vil simpelthen være, hvor man kører lidt frem og tilbage mellem de forskellige elevpositioner. Afhængig af, hvad forløb det nu kunne være, så vil der også være forskellige, hvad for nogle af dem man bruger. Jeg kan lige tilføje, at man kan også sige, at med de muligheder for at samarbejde kollaborativt i dag, så er eleverne jo allerede inde på at være ansvarlige deltagere allerede i starten af et forløb, fordi de deler allerede fra start af, hvem er det, jeg skal dele med, og hvad må de forskellige, som jeg deler med. Og hvis man publicerer det, eller andre kigger med undervejs i processen, så er det egentlig meget tidligt, hvor før var det sådan lidt mere evaluerende afslutning, at nu er jeg færdig, nu uploader jeg til skoletyp for eksempel. At her der er der større gennemsigtighed, og det stiller andre krav til eleven, som er ansvarlig deltager. Her er en lille video om, som giver en lille rundvisning inde i EMU's fælles forenklede mål. Ja, tænk det godt. Da vi fandt ud af, at vi gerne ville kigge lidt nærmere på de fire elevpositioner, så startede vi ud på ffm.emu.dk, hvor vi kan finde mål osv. for de forskellige fag. Vi gik ned og fandt IT og medier. Her. Og så kunne vi se de fire elevpositioner her, og der var også forslag til forskellige undervisningsforløb. Her er der noget webetik, man kan også gå yderligere ind i den her IT-undervisning, hvor der er et par links her til SMOP og til Fremtidslaboratoriet, som har rigtig mange gode forslag til undervisningsforløb med IT, man kunne bruge. Vi kunne også have valgt at gå
personer her, eller gå yderligere ind og kigge på dem her, f.eks. eleven som kritisk undersøger, og læse lidt om, hvordan man kunne bruge det her i de forskellige fag. Og det kan man også, det her med at gå ned og kigge til de forskellige fag, det kunne man også have gjort, hvis man har stået på forsiden, og så gået ind i de forskellige fag herovre fra forsiden af. Vi kunne gå ind i dansk, og gå op i læseplanen. Og når man kommer ind i læseplanen og lidt ned, så er der de tværgående emner. Man starter her med militære medier, og så kunne man læse lidt om, hvordan man kunne bruge eleven som målrettet kreativ producent. Og man kunne have taget andet fag, for eksempel kunne man have valgt idræt. Og igen valgt læseplanen og gået lidt ned på siden og set, hvad man kunne bruge her i eleven som analyserende modtager, at i kompetenceområdet altså i idrætsudøvelse skal eleverne kende strategier til at analysere idrætslige resultater. Så altså SMOP og fremtidslaboratoriet er i hvert fald rigtig gode steder at finde nogle undervisningsforløb til de her. Ja. Den første elevposition, som vi skal prøve at kigge nærmere på, det er eleven som kritisk undersøger. Nu har vi så prøvet at være inde og kigge i rigtig mange fagmål, kan man sige, for at se, hvad siger de i det her fag, og hvad er det, hvordan er eleven som kritisk undersøger i samfundsfag, kristendom og engelsk osv. Og der har de det til fælles, at alle stort set skal, altså det er meget ensartigt i den her position, altså nemlig det her med at kunne sortere, vurdere og udvælge rent kritisk, hvad er det for noget, som jeg kan tage med videre, hvad er relevant for det her projekt, som jeg skal arbejde videre med. Og det kunne også godt være i forhold til opslag i forskellige leksika eller i ordbøger osv., at det kræver, at man har, man har evnen til at kritisk at kunne gå ind og undersøge. Som eksempel, der har jeg taget 4 videovejledninger med, som har været anvendt i forløb omkring digital faglig læsning, hvor de elever fra mellemtrinne og 7. klasse, de skulle igennem nogle forskellige moduler. Og et af dem, det var, at de skulle omkring informationssøgning og indsamling. Og der er det sådan tænkt sådan, at de skulle se de her videoer, så var der selvfølgelig også nogle aktiviteter forbundet med. Vi skal prøve at se en video, og så ser vi også en lille bid af en anden video. Men den her med søgestrategier, det er i hvert fald en, som er rigtig fint, at allerede før man begynder at google, at man gør sig nogle tanker. Denne video kommer til at handle om søgestrategier, som gerne skulle give dig de bedste resultater, når du søger på nettet. En søgestrategi er den overordnede plan for søgningen. Det vil sige, allerede inden du begynder at søge eller google, som man også siger det, så skal du finde ud af, hvad er formålet. Hvad er det, du har brug for? Leder du efter tekst? Er det billeder? Er det video? Og hvad er det, du skal bruge dit søgeresultat til senere? Så det er nogle af de ting, du skal tænke over, inden at du begynder at søge. Vi skal bruge Google søgemaskinen, når vi skal i gang med at finde forskellige informationer på nettet. Og den næste video kommer til at handle om forskellige søgeteknikker. Altså, hvad er det, du skal skrive i det her felt her, når at du skal finde bestemte resultater. Vi tager lige den næste her med søgeteknikker. Vi ser bare lige en enkelt søgeteknik, den som vi alle sammen kender. I denne video skal vi kigge på forskellige søgeteknikker. En søgeteknik er forskellige teknikker eller metoder, hvormed man definerer, hvordan en database eller en søgemaskine skal udføre søgninger. Det vi skal prøve at kigge på, det er det, der hedder hurtig søgning. Vi skal også ind omkring en kombinatorisk søgning, og frasesøgning og kædesøgning. Når jeg står i det her felt her, så er det, at jeg kan lave en hurtig søgning. Og der man kan indtaste et enkelt ord. Og så får man altså adgang til en masse resultater. Der er mulighed for at sortere dem i billeder eller i kort. Der er også mulighed for at gå ind og finde videoer, der handler om Danmark. Eller blog.
os. Og der er også andre ting. Men jeg går lige ude på internettet, og som I kan se, så her i toppen, der vil der ofte ligge sig nogle reklamer, altså nogen, der betaler for at reklamere for noget, som har noget at gøre med søgeordet Danmark at gøre. Men det er altså en hurtig søgning, hvor man skriver et enkelt ord herovre i søgefeltet. Og det er jo den, som eleverne de typisk bruger, og der er ikke ret mange, der kommer videre derfra til at lave mere avancerede søgninger. Som de andre videoer her viser, avanceret søgning i Google, altså hvordan kan man så sortere sine søgeresultater. Der er der meget sådan fokus på ophavsrettigheder, at eleven kan jo næsten blive fornærmet, når man siger, at det der billede, du har googlet, det må du rent faktisk ikke bruge. Jamen, hvorfor må jeg ikke det, når de ligger her, så må man da tage dem-agtigt. Men det er i hvert fald at give dem nogle værktøjer, der gør, at de sådan nemmere kan finde frem til nogle resultater, nogle billeder, som de kan anvende, f.eks. i deres produkter. Og så til sidst, den sidste video i forhold til kildekritik, hvordan kan de egentlig vurdere, om de her resultater, de får frem, passer det egentlig i den her sammenhæng. Så det er sådan meget nogle refleksioner over, hvad er det, jeg skal bruge det til, strategien simpelthen, før du søger, før du går ind og googler, hvad er det så, du skal bruge det her til, så de kan få nogle bedre resultater og nogle bedre informationer at arbejde videre med. Det skal siges, at det her det har også været anvendt i 9. klasse i forbindelse med projektopgaven, sådan at de før de kom i gang, der tog de også et hurtigt kursus på egen hånd. Det var ikke undervisning, men det var simpelthen se de her 4 videovejledninger, når du går ind og skal lave nogle research omkring dit emne. Det stammer fra undervisningsmateriale, digital faglig læsning, som tidligere kollega læsevejleder og jeg har udarbejdet, fordi vi fik den her pulje af midler, som man på en eller anden måde skulle sørge for, at eleverne på mellemtrinnet, 5. og 6. var det, og så 7. klasse, at de skulle have styrket deres læsekompetencer. Og det vi så kunne se, nu havde vi haft læsebånd, og vi har haft bogkasser, og vi har likset børnene, og vi har både det ene og det andet, hvor vi så prøver at tænke frem, hvad er det egentlig for nogle tekster, eleverne de læser allermest, og det er digitale tekster. Så der prøver vi sådan at bygge et undervisningsmateriale op til vores kollegaer, fordi vi også godt vidste, at der var flere kollegaer, der var lidt usikre på det her. Hvordan kommer jeg lige i gang med det her? Så det, som IT-vejleder var det jo selvfølgelig også en indgang for mig til at lige også få vejledt kollegaerne med at støtte dem i at bruge det her. Men der ligger så forskellige moduler, som I er velkommen til at bruge. Hvor vi starter sådan helt i bunden med, at det er kommunikation, og så går det videre til at forklare, hvad er modaliteter. Det er også, altså man skal have det her multimodale overblik over, hvad er det, og hvordan påvirker det mig, når jeg kommer ind på en hjemmeside, hvor der er noget, der er animeret og står og bevæger sig, så kigger jeg derop. Hvorfor gør man det? Så det var en rigtig fin måde at få dem omkring forskellige begreber, både for mig som IT-vejleder, men også som læsevejleder. Så vi går også videre til noget digital notatteknik, og til sidst så mundede vi ud af, at det hele skulle samles i nogle blogs, hvor eleverne skulle producere nogle blogs, og der kunne de så prøve at vide det på. Så vi kom også til noget i forhold til webbutik. Jamen, hvad er det, du deler? Hvorfor deler du det her? Så skal vi ind og kigge på den analyserende modtager, og der skal vi ind omkring faget idræt. Og appen, den er blevet Ypersense. Den er nemlig rigtig, rigtig god til, og det der står egentlig under idræt er, at eleven skal som analyserende modtager kunne visualisere bevægelsesteknik og videreudvikle deres idrætslige færdigheder. Og det er den her rigtig god til. Den er både til iOS og til Android, så man kan hente den til, at der ligger et link bag de der røde ure, eller de vil vide, der er rød baggrund. Det er et forløb, hvor børnene skal lære noget omkring basketball, og de skal ind og lære, hvordan man laver et rigtig godt basketballskud. Og de vil først lige få vist den her lille introvideo, jeg viser bare lige kort. Den er selvfølgelig lang, men... Nu kan du købe The Hunger Games Mockingjay Part 1 digitalt. I never wanted a name. Det var det. I never wanted a name. Ja, jeg springer nok så. Ja. Og så går vi lige hen og bare lige ser, at han viser, hvordan han ligger ned og laver et perfekt skud. I want to make sure that it's coming off my fingertips and my wrist is going straight over. Again, trying to make that multicolored ball flow into one color as I drive off. For those of you that are younger and it's hard with... Stop.
stop med dig, så har de en idé om, hvordan det her perfekte skud skal være. Så skal de ud og øve sig, to og to, for at lave det her perfekte skud, og de optager hinanden med den her app, hvor de så bagefter skal gå tilbage, og så i appen, der kan de sætte tegn og gerninger ind og skrive henover de bevægelser, de har. De kan sætte dem ned til en 1/8 tempo, så det går i slow motion, og de kan også indlægge lyd og sige, prøv at høre, det der, det gør bare skide godt, men du kunne jo lige, og jeg ved ikke hvad. Så I kan lige prøve at se ham her, Oliver, der er ved at prøve at lave en basketballskud. Ned for op, og så op i 90 grader svinkel, før du slipper den. Ligesom med sådan et lidt løst håndled til aller der sidst i det, du slipper den. Den er rigtig fin, fordi den lige sætter den ned i tempo, og så kan man skrive henover den, og man kan med notater og sige, hvordan du må ledes med det. Så de skal altså ind og få opøvet deres idrætslige færdigheder i det her, og ved at komme med et forslag til hinanden, og de kan dele med hinanden via det, der hedder Teams derinde under. Så skulle de gerne have lært et eller andet, når de kigger på hinandens videoer, og så skal ud og øve skuddet igen. Så det er en rigtig fin app, synes jeg. Nå, så skal jeg ud og ind igen. Det gør vi. Så er der også lidt mere her. Der er lidt om virtual traveling, som man kunne finde i mange forskellige forløb. Og der er det rigtig godt, fordi at der skal eleverne kunne vurdere nøjagtigheden i de her forskellige hjemmesider, og det gør man nemlig i det her forløb omkring virtual traveling, hvor der netop står, at man skal, det omhandler anvendelse af autentiske hjemmesider til at lave en præsentation af engelsktalende lande eller byer med henblik på at sikre, at dine elever arbejder med autentisk materiale i kulturundervisningen i engelsk. Og der kan man finde differentieringsmuligheder og forskellige ting her. Og så er der også lidt omkring mindmaps i den faglige læsning i dansk, og noget tysk med Word, og også der er appsene, som viser lidt omkring de her ting, hvordan man kunne bruge dem. Og så er der den regnhistorie, matematik er taget ind fra materialeplatformen, hvor lærernetværket jo har lagt rigtig mange fine undervisningsforløb ind, og det her er i hvert fald et rigtig godt eksempel på et rigtig godt undervisningsforløb, en har lagt ind. Ja. Så kommer vi derhen, hvor eleven er i en position, hvor de skal til at producere. Og der er i hvert fald tit og ofte, når jeg ser ud i en undervisning, så bliver der produceret rigtig meget af eleverne, de er meget aktive, og lærerne har også meget tit den der med, prøv lige at se den her app her, så kan du lige hurtigt lave den der, og hupti, så har du et godt produkt. Så der er mange, som der er stærke i det her. Og så er det selvfølgelig det, der sådan er, har fået twistet her, det er jo selvfølgelig, den er målrettet. At det er ikke bare hvad som helst, vi skal producere. Der skal gøres nogle overvejelser omkring det. Det eksempel, som vi har taget med her, det er fra billedkunst, hvor en 3. klasse skulle arbejde med at lave stop motion. Og inden for målrettet og kreativ producent, så skal de jo så bevidst vælge udtryksformer billedmæssigt og lydmæssigt og sprogligt for at skabe udstilling i et digitalt miljø. Så den prøver vi lige at se noget af. Hvor der virkelig har været hele vejen undervejs i processen, har der været meget fokus på, hvad er det for nogle ting, der skal med, og i gruppen, hvad er formålet med den her, hvad er det, vi gerne vil have modtageren til at se efterfølgende i det her. Det næste, det er en app. Det er Shadow Puppet Edu, eller også den, der hedder bare Shadow Puppet. Det er en rigtig fed app, synes jeg, til at lave produktioner med. Den kan lynhurtigt med billeder og video, så man kan sætte lyd på, man kan sætte musik på, man kan sætte tekst på, og den kan bruges helt ned til de allermindste.
Der kommer lige en lille intro til, hvordan man bruger den her. Lige her lidt om, hvordan jeg har valgt at bruge den her. Shadow Puppet FU og Shadow Puppet er to apps, som er helt fantastiske til produktion. Man kan her indsætte billeder og video til sine egne eller fra nettet, og mens man så kan indtale lyd, eller man kan sætte tekst på, eller man kan sætte musik på. Man kan også pege på de forskellige ting. Det næste er, der nu kommer her en lille video. Man kan også lige få lov at sige her, hvor der lige var lidt tekst, at det her, det er jo så det, der er blevet gjort levende i det her augmented reality-billede. Man kan også i Edu-versionen hente billeder ind fra British Library og NASA, og det er da super cool, at man kan få lov til det. Man kan også hente et kort ind her, og så kan man lige vise, at her har vi på god skole en atriumgård, vi har en skolegård, og vi har en legeplads her. Så det er super hurtigt og nemt at lave en præsentation her inde i Shadow Puppet, og man kan dele den alle mulige steder henne. God fornøjelse. Det er en gratis app, som jo heller ikke er uvæsentligt, synes jeg. Der er også inde på hjemmesiden, selvfølgelig amerikansk, men der er undervisningsidéer under det der link, der hedder undervisningsidéer. Der er en app, der lidt hører sammen med Shadow Puppet Edu, som hedder Seesaw. Det er derfor den, der er med, og det er linket til appen, hvor man nemt kan lave sådan en portfolie og dele med forældrene, og også hvis man ikke har en til en, f.eks. i de små klasser, så hvis man kun har 5 iPads, man har til rådighed i en klasse, så kan de nemt på lærerens lige lave og så uploade til deres portfolie. Det virker rigtig, rigtig fint på den måde med Seesaw, hedder den der. Ja, der er mulighed for at læse mere her, der skal lige sige appsene op i hjørnet. Det er links, der går direkte ind til App Store, så I kan hente dem. Og der er også små produktioner, som vi har hørt lidt om. I starten der var den sådan lige lidt grå i det, fordi at, den sådan løbende blev opdateret, men nu er der næsten ved at være bingo på bladen her. Så der er mange gode og sådan små. Det jeg synes det er rigtig stærkt ved den, det er, at det er ikke sådan flere ugers forløb, hvor man næsten ikke kan komme i gang. Det er sådan lidt næsten de næste to lektioner, der kan du arbejde med det her inden for computerspil. Så den er rigtig nem at komme i gang med. Hvis man arbejder mange på skoletype, så har de jo også en masse lektioner, værktøjer og apps, som gør det muligt for eleverne at producere. Så er der også den sidste, eller den fjerde elevposition, som handler rigtig meget om netetik og Creative Commons. Og i det hele taget nu er måske nogle af jer der nede og høre det her med digital dannelse, meget om det, hvordan eleverne skal agere og opføre sig på nettet. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, synes jeg. Det er alt andet også. Nej. Her er lidt forskellige eksempler på, hvordan man kunne bruge det. Der er en Symbaloo, som er en linksamling, hvor der er samlet en hel masse ting på. Så kan vi lige prøve at gå ind på. Der kan man først heroppe finde noget af det til pædagogen eller læreren, den vil sige noget om, og så er der noget til forældrene også. Og herover ligger der en masse videoer, som man kan gå ind og se og snakke om osv. Der ligger også herinde, ligesom der også er link til inde i vores præsentation, den her med web og mobiletik, det er lavet til en 5. og 6. klasse,
hvordan det var undervist faktisk i 3 timer, så det er rigtig langt. Det kan bare, man kan bare plukke i det og se, hvad man nu vil have med. Blandt andet er der en Jeopardy, det der hedder Jeopardy Labs. Jeg har rigtig mange omkring webetik, sådan nogle små quizzer, Jeopardy. Og det er rigtig fint at bruge det til. Og se, hvad de nu har lært, hvad de nu kan huske. Der er nogle tips til under 13 år på Facebook, det må man jo ikke, men der er alligevel så lavet sådan en. Og så er der også den her digital dialog i skolen, hvor der er en masse gode bud, hvordan man kan arbejde med det, og der er de her dilemmakort også, hvordan man kan gå ind og snakke om de forskellige. Hovsa, det vil jeg lige have været derovre igen. Der er også kommet det her nye, der hedder Tryg i skolen, hvor at de søger 300 5. og 6. klasse over hele landet, som skal arbejde med det her, og man kan tilmelde sin klasse og modtage et gratis klassesæt i her i 15, hvor der er 6 undervisningslektioner, som vurderer elevernes forståelse af digital sikkerhed, og dermed om undervisningsforløbet har virket efter hensigten. Så her kan man altså gå ind og melde sig til og få det her tilsendt, hvis man har lyst. Og så var der det her undervisningsforløb, og der er også et forældremøde ud på, hvordan man kunne præsentere noget omkring webetik på et forældremøde. Og der er også et, hvis man arbejder med iPads, et iTunes 20-forløb om det, hvor det er delt ind i 4. til 6. og 7. til 9. Og så er der nogle forskellige aktiviteter, man kan putte på, og det er selvfølgelig meget af det omkring alt det, EMU også har med de 21 aktiviteter. Så er der her lidt om Læs Mere, der er noget om Creative Commons, der er noget om ophavsrettigheder, så er der noget om samarbejde på tværs af landene, for det står der noget om i engelsk, så det er et link ind til eTwinning. Og det digitale spejl har også nogle rigtig, rigtig gode videoer, der kan bruges. De ligger også nogle af dem inde i Symbaloon der, og der er også noget omkring blogser. Ja. Det var alle 4 elevpositioner, og nu prøver vi at vise et eksempel, og dem, der har været rigtig skarpe, de er selvfølgelig opdaget, at mange af de ting, jeg præsenterer, de er jo kun isoleret og beskriver én elevposition. Tanken er jo, at eleverne kan bevæge sig frit imellem positionerne, og gerne flere gange i løbet af forløbet. Men den her, som vi har med her til sidst, det er et eksempel fra matematik, hvor det er en elevproduceret skærmoptagelse. Eleven som kritisk undersøger har anvendt regneark og forholder sig til brugbarhed og usikkerhed forud for, at den her den kan produceres. Som analyserende deltager har eleven søgt information i digitale medier og har vurderet de her informationer, blandt andet diagrammer. Som målrettet kreativ producent har eleven reflekteret over valgt af præsentationsform, altså hvordan vil jeg opstille de her diagrammer osv., samt hvordan skal jeg formidle det. Til sidst så skal eleven som ansvarlig deltager efter produktionen den her skærmoptagelse gøre sådan nogle overvejelser over, hvem vil jeg dele den her med, hvor skal den ligge hen i det her tilfælde, der eleven har, lægger det ud på en blog, som er en, som fungerer som digital portfolio. Men nu skal vi prøve at se et eksempel på, hvordan eleven, altså det er jo så produktet, vi ser her, men selvfølgelig ligger alle elevpositioner bagved produktionen af den her. Jeg har lavet en påførende af min matematikmorgen, og her kan man så se det cirkeldiagram, jeg har lavet, hvor der står, hvor stor en del af min morgen, jeg bruger på forskellige ting. For eksempel den lille editor, der tager længst tid, det er at køre bus, og den røde og den lyseblå, det tager kortest tid. Så kan man se, hvordan min morgen er inddelt. Og på det chokolade, der kan man se, hvor meget jeg spiser på et år om morgenen. For jeg spiser 2 stykker om dagen, altså om morgenen. Og i alt så kom det til at koste 392 kroner. Og et regnestykke, som jeg kom til at regne ud, det står her i siden. Og jeg drikker mælk om morgenen også. Og her finder jeg så ud af, at jeg drikker ca. 0,25 liter hver morgen. Og det kommer til at koste 775,625 kroner om året. Det var faktisk lidt mere, end jeg havde forventet. Og jeg har regnet ud, at i bruseren, der tager det cirka 17 minutter for mig at blive bad. Så har jeg 68 liter vand. Og det svarer til, at det var børnene. 4 liter vand hver minut, fordi jeg tager den spændende under, og så tog jeg tid i et halvt minut, hvor det så kom 2 liter vand ud. Og så fandt jeg en hjemmeside bagefter, hvor det stod, hvor meget 1000 liter vand kostede, og så
delte jeg det ned, så at jeg fandt ud af, at en liter vand kostede 4,18 øre. Så for mig er det bedre, at det kostede omkring 3 kroner. Så har jeg set på langt min vej til skole her, og der kører jeg til bus. Det tager 20 minutter i alt, så det er omkring 3 minutter, cirka 5 kilometer. Men her er der virkelig blevet gjort nogle overvejelser under hele forløbet. Og det her, det kan jo kun lade sig gøre, fordi eleven hele tiden har bevæget sig omkring de forskellige elevpositioner. De skal forholde sig kritisk, analyserende og være målrettet, kreativ, producent. Og selvfølgelig også gøre sådan en overvejelse i, når det her nu skal udgives, hvor skal det så ligge hen, og hvad er formålet med det her. Og der er det jo selvfølgelig læreren, som selvfølgelig skal understøtte, kvalificere de her forskellige elevpositioner, være bevidst om, og designe et undervisningsforløb, som bringer eleverne de forskellige steder hen. Det er der, hvor vi får bedre kvalitet i elevernes produkter, fordi nu er matematiklæreren bare, jeg tænker, at også nu er matematiklærer, der ligger utrolig meget bag det her. Det kan godt være, at det kun varer 2 minutter, men forløbet det har i hvert fald været meget længere. Men det er et super godt produkt, der kun kan laves, fordi eleven har lavet og været meget produktiv hele vejen igennem. Det er det ikke, når man bare lige kan skrive ned på kort tid. Så det var sådan lidt det sidste eksempel på, hvordan elevpositionerne kan komme i spil på forskellige måder. Og de er rigtig godt beskrevet ind omkring alle de fælles mål, så man kan få et indblik i, hvordan skal jeg lige gøre i mit fag for at få eleven til at være analyserende modtager. Så har vi bare lige til allersidst her lidt, at hvis man gerne vil se et lille videovejleder omkring det, der analyse, så kan man se den. I Aalborg Kommune har vi på kommunalplan sådan en blog, der hedder fagboksen.dk, hvor vi opfordrer lærere til at lægge undervisningsforløb ud. I starten var det kun digitalt, men nu er det sådan blevet lidt mere bredt op. Så hvis man har lyst til at følge med i den, så kan man gøre det derfra. Så har jeg også på CFU Nord, inden har vi en blog med tips og undervisningsforløb, som man også kan gå ind og få et nyhedsbrev om, hvis man har lyst. Og Anja, hun har temmelig mange videovejledninger om Google Apps for Education, så er der noget, man har brug for en videovejledning til der, så er det bare at dykke ned i dem. Og også CFU har det, der hedder 21st Century Skills, så der er et link ind til det, der er et rigtig godt planlægningsværktøj, og også så man kan gå ind og forberede eleverne på at komme ud i det 21. århundrede. Men det var det for os, og nu skal vi til det der med spørgsmålene, hvis der er nogen af jer, der har et spørgsmål.